Ja, vi har valgt kilden Erklæringen om menneskerettighederne, som blev vedtaget i den franske nationalforsamling den 26. august 1789. Ja, og den her kilde, den er trykt i bogen Den franske revolution, som er skrevet af Niels Høffding. Og kilden, det er en lovtekst. Og afsenderen for den her er selvfølgelig den franske nationalforsamling, som udgav den i 1789. Det er ikke afsenderen. Kilden er nedskrevet i 1933, og begivenheden for, hvornår det her skete, det var som sagt før i 1789. Ja. Og i kilden er delt op i 3 dele. Først er der en erklæring om borgernes rettigheder, så er der en erklæring om lovens, hvad loven skal sådan gøre i staten, og så er der en erklæring om mangler en. Om staten. Først vil jeg læse en op af rettighederne. Enhver politisk sammenslutning mål er bevarelsen af menneskets naturlige og umenstridelige rettigheder. Disse er frihed, ejendomsret, sikkerhed og ret til modstand mod undertrykkelse. Som Holger forklarede tidligere, så stemmer netop den her politik overens med det, de førte dengang. Så man kan se, at det med bevarelsen af menneskets naturlige rettigheder, som Rousseau og Locke også mente, der havde en del holdninger om, stemmer overens med det, de sagde. Ja, det er kludret. Og så en om loven. Friheden består i retten til at gøre alt, som ikke skader nogen anden. Derfor har udøvelsen af hvert menneskes naturlige rettigheder ikke andre grænser end dem, som sikrer andre medlemmer af samfundet nydelsen af de samme rettigheder. Disse grænser kan kun bestemmes af loven. Og her beskrives så, hvordan at loven skal bibeholde menneskets rettigheder og frihed, som Holger igen sagde noget om, som var nogle af de der hovedpointer, som Rousseau og Locke mente. Og så sidst om staten. Et samfund, hvor ikke hævelsen af menneskerettighederne er sikret, er ikke en statsmyndighedsdeling fastslået, har ingen forfatning. Og her snakker erklæringen så om, hvordan at andre samfund skal gå ligesom dem, og på den måde sådan siger, at hvis ikke man har en menneskerettighedserklæring, så er man ikke en rigtig stat. Ja, og hvad er det så egentlig? Og teksten beskriver mest nationalforsamlingens ideelle syn på hvordan at staten eller samfundet skal fungere. Så der står også beskrevet i bogen, at nogle historikere mener ikke, at det er sådan muligt, men det mest bare er dem, der sådan, at nationalforsamlingen bare har været sådan alt for sådan idealistiske og tænkt sådan for meget i sådan teorien. Men målet selvfølgelig er som sådan en guideline til, hvordan man skulle gøre det i virkeligheden. Hvordan franskmændene skal være i virkeligheden, eller sådan opføre sig. Og hvad er det så, at den her kilde den egentlig fortæller? Jo, den fortæller noget om, hvilket syn på verden den her nationalforsamling havde på den tid. Og i kilden erklærer nationalforsamlingen altså rettigheder for alle borgerne i Frankrig. Hvilket egentlig også stemmer overens med det, vi har snakket om tidligere, som vi har fra historiebogen. Så derfor kan det konkluderes, at vores kilde egentlig er rimelig pålidelig. Og formålet for kilden, det er at samle den her splittede befolkning, som der var under den her tid, som vi har snakket om tidligere. Og formålet var også at retlige befolkningens adfærd efter nogle forskellige principper. Ja, som de så mente var korrekte. Goddag. Bare lukketid. Lige om, hvis lige tager noget færdigt, så 2 minutter, måske højst. 10 minutter, det er Okay, super, fint. Ja, og det kom så med i vores fremlæggelse. Ja, og videre. Okay. I dag, den her erklæring af menneskerettighederne i Frankrig, de har stadigvæk stor relevans i dag. Blandt andet så kan man finde nogle af de ting, som der er beskrevet om i erklæringen, i vores sådan mange grundprincipper, som den danske stat kører med. Prøv lige at bestemme til at blive derude. Bare lige for tæt færdig. Ja. Eksempelvis så står
står der erklæring nummer 9, står der, da at hver menneske skal anses for uskyldigt, indtil han er blevet erklæret skyldig, så skal, hvis det skyndes nødvendigt at arrestere ham, enhver hårdhed, som ikke er nødvendigt for at sikre sig hans person, strengt forbydes ved loven. Og det, der egentlig står her, det er, at enhver uskyldig indtil han er dømt, og et indtil han er bevist, hvilket er jo en af de principper, som retsstaten i dag fungerer under. Og desuden står der også en del med menneskerettigheder, og hvordan at trykfrihed, og hvordan at enhver mand har ytringsfrihed til at sådan, ytre sig, som han vil, eller som vedkommende vil. Og det er jo også noget, som især Inger Støjberg ytrer så meget med, at det skal enhver dansker have lov til at gøre. Så igen, det har igen haft grundlag i den franske revolution. Eller blandt andet haft grundlag der, også i den amerikanske og de andre. Sådan. Mm-hmm.